Det er et spil om planeten. Og vi skal rykke nu eller blive slået hjem. Og hvis de voksne skulle have glemt det, så sig det til dem igen. At vi skal fange skraldebanditter og putte dem og ikke jorden i en gear. Men. Vi står her stadig. Eller, I står der. Jeg sidder her stadig og forsøger at se tingene lidt oppefra. For tager vi bare et lille kig mod alt det liv, det skaber. Hvis vi lader dyrene være dyr, lad aber være aber, så må det stå klart, at det vil være smart at vælge livet til en start. Jeg er kommet for at give dig et valg, og du skal træffe det i tide. Og hvis ikke du hjælper til, så vælger du.